Altså, kan I ikke se, at jeg er blevet klippet? Igen? Nej, for du bliver simpelthen klippet hele tiden. Ja, jeg kan simpelthen slet ikke tage, når det begynder at spalte. Ej, sådan har jeg det altså også bare. Eller hvis det sådan begynder at komme ned i øjnene, så skal det bare af, altså. Kan du mærke, det føles sådan tykt og lækkert? Ja, det er lækkert. Hold op, det er lækkert, altså. Så noget hår, det skal tæmmes. Undskyld, men er der ikke blevet lige langhår nok, søster? Jo. Der er sgu den Bundesliga-hår. Og kæft, du ligner sgu resultatet af en hed affære mellem Ulla Terkelsen og Chewbacca. Ja, det er sgu magteliten upstairs, der render med al den personlige pleje. Enig. Men også downstairs, ikke? Vi må nøjes med at ligne en væltet hæk. Vi kan leve med, at man bor i et hul, der er sådan lidt fugtigt. Og gæsterne er altid stive. Og naboen er et røvhul. Men det er sgu da ens ret, at græsset det skal slås, før der kommer gæster. Søstre, det er fandme ikke i orden. Stemmeret til kussen.